I denne video der vil jeg forklare om monotoniforhold, og så vil jeg også bruge differentialregning til at ligesom forklare det. Monotoniforhold det handler om, hvordan en funktion den ligesom udvikler sig. Så hvis vi kigger på den, om den en monotoniforhold, eller den funktion vi kigger på, den vil jo være stigende og faldende hen ad vejen. Så derfor så bruger du så monotoniforholdene til at se om funktionen er aftagende, eller om den er aftagende eller stigende. Okay, hvis vi tager kort vores en funktion, så skriver jeg f af x. F af x er lige med x i anden minus 4x plus 1. Så har vi ligesom vores funktion her, og så starter vi så med at differentiere den. Sådan så hedder, så fjerner vi, vi starter med, til at starte med, så prøver vi vores x i anden ned, sådan hedder 2x. Beholder vores firtal, men får den skrevet ned som 4, så der vil sige vi minus 4. Og fjerner vores 1 plus 1. Så den hedder så nu differentieret funktion er lige med 2x minus 4. Så det vi ligesom skal kigge på, når vi kigger på monotoniforhold. Hvis vi tager det sådan her, at vi har en graf, der hedder, den starter stigende, og så falder den lidt, og så stiger den igen, og så falder den lidt. Så har vi vores her. Hvis vi lige tager den her graf først, den får du lige at se. Så har vi her vores toppunkter og vores lavpunkter, og det er ligesom vores nulpunkter, hvis man kan sige det sådan. Her går den ligesom i 0. Du kan se de her, jeg har tegnet her. Så det vi skal prøve at finde nu, det er, at vi får vores funktion er lige med 0, eller udlederen sådan hedder f af x, eller f af parentes x, er lige med 2x minus 4 er lige med 0. Sådan så hedder det her. Og så kigger vi jo så på, nu understreger vi så, hvad der sker før og efter x er lige med 2. Fordi vi har udregnet vores funktion til at, eller som ligningen er, så har vi udregnet til, at den giver 2. Og så hvis man så følger den, så kan vi jo så se, at f af x ved hensynsmæssigt vil så være, hvis den er større end x, så er den negativ, og funktionen er så aftagende og falder nedad. Og hvis den så er større, hvis x er større end vores total, så er funktionen positiv, og så vil den så automatisk være stigende. Det betyder så, at vores funktion har et minimum, ved x er lige med 2. Til sidst så kan vi så sige, at grafen, det der er meget vigtigt at vide om monotoniforhold, det er ligesom, at vi bruger det for at se, om hvorvidt grafen den er aftagende eller faldende på de punkter, vi har, eller de intervaller, vi har her. Så i starten her, så kan vi så se, at den er voksende, men vi ved ikke lige, hvor meget den vokser med. Og hernede er den så faldende, og vi ved heller ikke, hvor meget den falder med. Så det vi så bruger vores monotoniforhold til, det er ligesom at se, om hvor på feltet er det er, eller hvor meget det er aftagende, og hvor meget det er voksende. Eller stigende, kan man også sige. Det var ligesom det hele, jeg havde her med monotoniforhold og den anden video med bionaltest. Jeg håber, det er fint nok, Christine, at den her måde, jeg ligesom lige har filmet det på og forklaret det på. Det var det bedste, jeg havde, og det bedste, jeg kunne. Jeg har gjort mit bedste på det.